Benjamin med fisk. Det ligner bare, der er mega mange. Det der vel en 2 kilos. Ej, ikke helt. 1,5. Bare lad den løbe. For satan da. Det er faktisk den største, du har fanget sådan, når du har været ude fluefisk med mig. Bare lad den. Bare kør den ret. Ej, den vejer lidt over kilo, den der. En eller anden grund at tage den. Jesper, vil du filme? Så. Okay. Det er dejligt. Så det bare var den lille satan hele tiden. Ja, vi troede, det var en ordentlig stor fisk. Hey! Bare få den op, så jeg kan tage et... Den vejer det vel. Lidt over kiloet. Kilo kan den godt. Ej, det tror jeg faktisk også godt. Den er lidt mindre end den, jeg fangede på Spænder i Sverige. Værsgo. Fuck, jeg filmer på sort-hvid. Der er en ild på eller sådan noget. Nede ved din hånd. Ja, det er nok en lille. Godt være det. Jeg tror ikke bare, du har taget fejl med gattet. Skal jeg bare slukke? Ja.